Hey, it's me. Do you remember Phylorson from my other video? She has just commented on it. Oh my god! I mean, I don't really care that much about it, it's just, you know, we're basically best friends now. We are going to make a collaboration video soon, so stay tuned for that. This is kinda a part 2 video of the one I did earlier, but I guess it could also just be taken as a standalone video. The 13th this month, Phylorson uploaded a video about her opinion on other YouTubers, such as Christine Sloth, Emil Olsen and Brian from Denmark. In the video she talks about how Brian from Denmark called her a slut. He made a response video to it, and that is mainly what we're going to focus on today. Well, yeah, Brian from Denmark is a Danish YouTube that likes to play games and Minecraft. What the fuck? He was born in 1981 and lives on planet Earth. First we're going to watch Phylorson's video, and then see what he said in response. Jeg mødte Brian from Denmark til GG Festival her forleden. Jeg hverken hadede ham eller elskede ham. Så jeg stod ude for at røg, og der stod Brian også, og så sagde jeg sådan, hej, er du Brian from Denmark? I mean, so far it doesn't seem like it's going that bad. Nobody is mad and she is just trying to say hello to this guy. Han siger et eller andet med, du er grim. Mission failed. We'll get him next time. Jeg troede virkelig, han lavede sjov. Altså, jeg har aldrig prøvet, at der er nogen, der sådan svarer mig så uhøfligt igen, så jeg var bare sådan lidt, hvad? Og i det, jeg siger var, så siger han et eller andet med, hvor mange penge skal du have for at stå og snakke til mig lige nu, som om jeg var en af luder. Jeg ved godt, jeg er kendt for at være lidt af en bitch, men jeg skal ikke være en bitch til det her børneevent. Altså, vi skal bare alle sammen have det godt. Så det eneste, jeg siger der, det er bare, hvorfor sviner du mig til? She is kinda right. I know that I haven't even watched Brian's video yet, but if he actually said something like that, then he has to step up his respect for women, because he clearly don't get it. Han siger bare, du er en luder, og jeg kan ikke lide alt det, du laver, og jeg står seriøst bare sådan her. Det er det sidste, man forventer, når man kommer op og er søde folk. Og som kvinde er det virkelig ubehageligt bare sådan at blive kaldt luder og blive snakket ned til på den måde. Specielt når man legit ikke har gjort noget i den situation. Jeg er jo virkelig moden der, og det er jeg virkelig stolt af. For jeg siger bare til ham, okay, prøv her. Jeg har ikke tænkt mig at svine til, jeg går bare. Jeg er slet ikke en type, der på den måde bliver ramt af hate. Jeg sidder ikke og tuder i hjørnet bagefter over det. Men det var så ubehageligt, fordi der stod så mange unge fans omkring, og han stod bare og kaldte mig en luder og var så ubehagelig. Jeg går så op, og så snakker jeg med alle YouTuberne omkring det, og alle er seriøst i chok over, at han har sagt det der til mig. Men jeg valgte bare at lade den ligge. Jeg går så op, og så snakker jeg med alle YouTuberne omkring. Jeg valgte bare at lade den ligge. But that doesn't make any sense. Never mind, we have been over this before. Jeg gik hele tiden og ventede på, at han sad alene, for jeg ville gerne sætte mig sådan hen til ham og være sådan, prøv at høre her. Det gjorde mig faktisk rigtig ked af det. Jeg er slet ikke en type, der på den måde bliver ramt af hate. Ked af det. Jeg er slet ikke en type, der på den måde bliver... Og det er sådan noget, jeg har meget svært ved at indrømme, når folk gør mig ked af det. Men ja, jeg blev sgu ked af, at han kaldte mig en luder og stod og sagde, at jeg var grim, når alt jeg faktisk prøvede, det var at være sød. Okay, so what we now know is that Brian from Denmark supposedly called her ugly and a slut. And also that he doesn't want anything to do with her. Now let's watch Brian's video and talk about them both after that. Så er det min tur. Det er fair nok. Jeg går ud fra, at folk har klikket ind på den her video, fordi de har set Fis video, hvor hun siger, at jeg har kaldt hende for en luder. Wow. Hold da op. Det betyder, at der er nogen, der exposer mig for det dumme svin, jeg er. Fordi som vi alle sammen jo efterhånden ved, så er det, at man godt kan skjule at være sådan et særdeles møgsvin. Det kan man nemt skjule. I årevis har jeg jo skjult det. Det er jo mig, der er blevet taget igen og igen for at lyve og tage røven på mine fans og så videre. Det er mig, det er rigtigt, det har jeg glemt. Lad mig lige fortælle, hvad der i virkeligheden skete, fordi det er noget pis. What are you saying to me that Phi didn't tell the truth? Egentlig så gad jeg ikke at lave den her video, men det er bare, når hun prøver at malke den så vidt, og jeg mener malke den på mig. Jeg er sgu efterhånden den dødeste kanal, der findes på YouTube. I think you might want to rethink that. There's still all the Minecraft channels that... Oh yeah, that's right, you play Minecraft. Well, yeah, then you might be right. Fie kom ud til mig til GG Festival. Jeg sad og røg lige udenfor. Jeg sad sammen... Jeg tror ikke, jeg sad sammen med Danish Gamer, og så sad jeg sammen med min kæreste. Og så kommer hun hen til mig og siger, hey, er det ikke dig, der er bare fra Danmark? Og så siger jeg, prøv Fie, jeg er ikke sikker på, at jeg tør at snakke med dig. Jeg er ikke sikker på, at jeg har råd til at snakke med dig. Det var sådan, jeg sagde det. Og så siger hun, hvad mener du? Så siger jeg, jamen du har sagt på en livestream, at du skulle have 100.000 for at knalde med mig. Og så tænker jeg, jamen så har jeg nok ikke råd til at betale det koster at snakke med dig.
Og jeg synes egentlig selv, at jeg er meget sjov der. Og så griner hun lidt sådan og kigger ned i jorden, og så siger hun sådan, hvorfor disser du mig? Og så siger jeg, fordi jeg ikke bryder mig om dig. Altså jeg bryder mig ikke om det, jeg har set. Jeg bryder mig ikke om den personlighed, jeg ligesom sådan har oplevet. Og så blev der bare akavet stille, og hun vendte sig om, og så gik hun, og det var det. Så mere dramatisk end det var det sgu ikke. Men nu sidder jeg og tænker, måske skulle jeg have kaldt hende for en luder. Fordi det der, det kraftede med... Nej, for jeg kalder ikke folk for ludere. Og det vil, altså alle folk, der ved, hvem jeg er, alle folk, der kender mig, alle folk, der ved noget om mig, ved, at jeg ikke bruger det fucking ord som et skældsord. Jeg kunne have kaldt hende for en smatso, klar med tension over, en forpulet løgner. Du har reklameret for det ene fupfirma efter det andet, og så sidder du og laver fucking storytime om, at andre folk, de laver videoer om fupfirmaer. Du skulle fucking skamme dig, og nu prøver du at trække mig ned på det der lorteniveau. Jeg bryder mig ikke om mennesker, som opfører sig på den måde der, og derfor prøver jeg sådan at stige clear. Og jeg har prøvet at holde mig fra dig i lang tid. Jeg har prøvet sådan at undgå at møde dig. Jeg har prøvet at undgå at se dig. Jeg har prøvet at undgå at snakke med dig. Men når du kommer hen til mig og snakker til mig, så svarer jeg dig. Og i stedet for at sidde og snakke bag din ryg, så vil jeg hellere sige til dig, at jeg ikke bryder om dig. Det kan du respektere eller ikke. Lige så meget du har lyst til herfra, og så til den dag du dør. Jeg er fucking ligeglad. Men det ændrer ikke på, at jeg har ikke kaldt dig for en luder. Alt muligt andet har jeg kaldt dig, og alt muligt andet vil jeg gerne kalde dig. Men det kan jeg ikke rigtig se nogen grund til, for du er ligegyldig i min verden, og du er en ligegyldig person, og du er en person, som jeg ikke bryder mig om, og derfor en person, som jeg gider beskæftige mig med. Jeg håber, at du får det ud af det her, som du håber. Jeg håber, du får de visninger og de deals med fucking fupfirmaer, som du higer sådan efter. Farvel. I think it's very clear to see that they're both a little overreacting. Philorson keeps saying that he called her a slut, but Brian says that he didn't. Philorson is as usual very forgetful and changes her mind every 7 seconds. But it's not like there's a good guy in this situation. Brian could have put this much friendlier or at least neutral. He goes on to say that she is a disgusting attention whore and a liar. That could have been said in a much better way. Another part that I don't understand is when Brian says that he don't care about Philorson, because he doesn't want her to be a part of his life, but he still makes a nearly 3.5 minute long video where he shits on her in at least half of the time. Forpulet løgner, smatso, klar med tension over. When he could have just have made a 30 seconds long video explaining the most important things. So all in all, I think this is very stupid and childish of them both, but that's just my opinion. If you wanna see more, you can subscribe to my channel and like the video. Now go watch some of their videos. I'm back, where I belong. Till it gets out in the morning dawn. With the bass in on my head, I'm missing all that I have to know. I get the kids to go and I get up.